øjenvidner. Prisen på guld stiger og stiger. For 5 år siden, der var en almindelig vielsesring på 14 karat, som den her, 404 kroner værd på verdensmarkedet. Men i dag vil den samme ring koste 1037 kroner. Det er en stigning på 157%, og de høje guldpriser får nu folk til at finde smykkerne frem fra skufferne og sælge dem. Er det? Hej. Du har nogle mønter med dig? Ja, nogle guldmønter, ja. Jeg har ikke rigtig sådan nogen anelse om, hvad det vejer og hvad for en karat der. Så lige et øjeblik. Ligesom mange andre har Mette, har man Kaja Frangel gravet guldet frem af gemmerne for at score gevinsten på de høje guldpriser. Hvor er de fra, ved du? De er fra Tyrkiet. Guldfirmaet Nyfortuna spinder guld på de høje priser, da de sidste 10 år er eksploderet. Og det er især tre slags smykker, kunderne vil af med. Ekskæreste smykkerne, som man gerne vil af med. Så er der arvesmykkerne, som man aldrig bruger. Og så kan der være det, der er blevet umoderne, eller smykker, der er gået i stykker, kæder, der er knækket. Jeg gør. Jeg laver også en risig overflade på mønten her. Det er ikke tilfældigt, at prisen på guld er steget kraftigt netop nu. Hver gang der er uro i verden, søger folk mod sikre investeringer, og guld har traditionelt været det allersikreste. I verden i øjeblikket eksisterer der kun ca. 20 kubikmeter guld, så det giver en idé om, hvor let der rent faktisk er. Så derfor vil det altid have en værdi, og det er det, der gør, at det gør det attraktivt. For almindelige mennesker, der ikke lever at investere i ædelmetal, kan det være fristende at bytte arvestykkerne ud med kolde kontanter. De sælger det jo, fordi prisen er så høj, og de kan få råd til nye smykker, en tur til New York, en ny fladskærm, hvad de nu ellers lige står og mangler. Der er 22,8 gram. Det går jeg ind og taster ind i min guldprisberegner her. 22,8 i 22 karat. Så har vi en pris til dig, der hedder 4.342 kroner ud fra dagskursen i dag. Trods den høje pris vil Mette Hammann Kaja Frangel ikke sælge med det samme. Jeg skal bare lige hjem og tænke over det og snakke med en bedre halvdel, og så tror jeg, kontakter dig i morgen. Og måske gør hun klogt i at vente. Guldanalytikerne forudser, at guldprisen vil stige til nye højder. Og for 1 gram 24 karat guld, der får man i dag 208 kroner.